Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen. I dag, der skal vi spille noget Counter-Strike. Og lige inden jeg lige optager den her video her, jamen så er CSGO.exe holdt op med at fungere. Så vi starter lige spillet om her igen. Det der er med den her video her, der skal vi faktisk til at åbne flere kasser. Og det har jeg faktisk sagt, at jamen, det skal du ikke gøre og sådan noget, og jeg skal ikke lade være, eller jeg skal lade være og sådan noget. Det er ret fucked og sådan noget der, ikke? Ja. Så, men jeg gør det sgu alligevel. Og det gør jeg på grund af, at folk i sidste uge, eller det vil sige sidste uge igen, fordi jeg, eller hvad? Var det, jo, du var i sidste uge, undskyld. Der snakkede med en af mine subscribers over, hvad hedder det, Steam, og så sagde jeg, at om hvis du er heldig med dig, jamen så, så ville han i hvert fald spørge, om der var kommet en caseåbning, og det sagde jeg selvfølgelig ja til, og så sagde jeg, at tror du så, at i hvert fald, at vi har valgmuligheden til at få noget godt? Ja, med det log, som sidst vi lavede en video, jamen så tror jeg, at der er nogle problemer. Og det håber vi selvfølgelig, at vi har det her held med os. Og vi lige se, om Global Offensive det gider at starte denne gang. Det gad det. Godt nok. Vi er i, som I kan se, civile lag af helvede til. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad fuck sker det der? Godt nok. Det var åbenbart OBS selv. Det var åbenbart fucket, kunne jeg se. Det må jeg lige undskylde med. Men som I kan se, så er jeg kommet i ranket nu, på grund af det her fucking rank-system her i det her lortespil her, det virker ikke helt så optimalt endnu. Det skal lige siges, jeg har lavet nogle videoer før i tiden, inden den her video kom ud, og det er på grund af, at jeg skal fortælle jer en lille ting. Hvis jeg går ind under inventory, så vil jeg fortælle jer en lille smule, på grund af, at som I kan se her, så er jeg kommet af med en af mine knive, og som I kan se, så er der også en masse våben, som er fuldstændig væk. Og det er på grund af, at selve min kniv, min God Knife, som I kan se, er væk. Den solgte jeg, for at jeg kunne få flere penge til, at jeg kunne åbne nogle flere af de her cases. Og til, at jeg kunne bruge de kasser på, at jeg faktisk, eller ikke, jeg brugte de penge på den her kniv, til at jeg faktisk åbnede, og jeg fik nogle flere, hvad hedder det, våben til at contracte. Og derfor så er jeg også kommet en del af de her kasser, som vi kan se. Og dem har jeg sådan set også brugt dertil. Så i dag sådan, jamen, så vil jeg åbne flere kasser. Og det vil jeg gøre med kun Only Chroma 2 kasser. Eller hvad? Only, det var fordi jeg så på den her. Det er Only Chroma 2. Undskyld. Only Chroma 1 kasser, som jeg vil åbne i den her video her. Og det håber jeg selvfølgelig bliver rigtig glad for det ud. Så hvis vi er heldige, jamen, så håber jeg selvfølgelig, at der kommer en ny special item i vores inventory. Lige nu så har vi jo stadigvæk den her vores Karambit Doppler Factory New med en float der hedder 0,04 et eller andet, hvilket er en meget meget god float. Det vil sige, at den er til næsten 3000. Det er et nyt Apple Watch faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Et helt nyt Apple Watch ur, som jeg faktisk kan købe for de her penge, som hvis jeg nu ser den til en gruppe her på Facebook, der hedder CSGO Danmark. Så hvis du faktisk er med i den gruppe her på Facebook, jamen så skriv lige ned i kommentarerne om at skriv mig eller et eller andet, eller det er jeg eller et eller andet, den er jeg medlem af eller et eller andet fucked up. I hvert fald gør det, fordi at gruppen derinde, den er faktisk ret god. Og den bliver overspammet konstant. Så hvis du godt kan lide overspammede ting og sådan noget af CSGO, jamen så bare gå derind og kigge. Bare gå derind og kigge, fordi alt derinde, ikke også? Det er nice. Så, og der kan du også købe Dragon Lords, og du kan købe alt derinde fra. Til gengæld så er det en høj pris, men til gengæld så er den heller ikke, fordi man skal tænke, okay, det der, det er bare overpriced eller et eller andet. Fordi du kan ikke få dem billigere steder end den gruppe faktisk. Bare lige for at opsummere det. Men i dag, der skal vi åbne nogle flere kasser, og det vil jeg bare begynde at gøre nu. Som I kan se, så har jeg sådan nogle de her revolver cases. Og derfor så tænker jeg sådan, at jeg gider faktisk ikke rigtig dem, fordi jeg har ikke rigtig noget derinde, som jeg rigtig gider at have derfra. Men jeg går stadigvæk efter, at jeg får en MVP, Minimalware, eller en Galil AR chatterbox. Fordi nu har jeg ikke fået den her chatterbox i lang tid. Og det var også den, jeg gik efter i sidste episode, men jeg fik noget andet godt. Så det vil jeg selvfølgelig håbe, at jeg får den kasse. Og det vil jeg selvfølgelig gøre nu. Så vi åbner 10 kasser. Bum. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi får den. Så vi går i gang med den første kasse. Og nu skal jeg lige indholde her. Jeg gør lige ned for mig selv lige. Det var bare totalt anderledes, den her.
Jeg havde det der med, at man ikke kan trykke space eller eller andet. Fordi det kan man bare ikke. Så det er sådan lidt... Nu skal jeg se. Kasserne der. Brug en øjle. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at jeg får en chatterbox. Fordi jeg har ikke fået den i godt og vel i tid. Og vi får en... Yay, selvfølgelig en MVP. MP9. Det er poison. Det gør bare noget awesome fucking lort. Nej, det er bare lige der. Please. Det mener du ikke, det der. Gaben. What the fuck? Det er det mere. Ej, hvor dumt det der. Ej, hvor dumt. Fuck dig. Altså, en AK-47, den kan jeg altså bare... Det ved jeg ikke. Sætte til salg eller eller andet, fordi jeg har sådan set allerede en AK, som jeg synes er ret meget værd. Og en lille smule bedre, synes jeg. Altså, fordi jeg har allerede en meget, meget OK AK. Jeg har Aquamarine, og jeg har en Case-Harden. Og den der Case-Harden, den er der folk, der faktisk begyndt at blive pludselig at sige, åh, trader du med den, og sådan noget der. Men nej, det gør jeg ikke. Jeg beholder den, og det er på grund af, at... Ja. Man skal bare ikke sige sådan noget. Det synes jeg ikke. Star Trek Scar 2 Great Ho. Det er bare noget awesome shit i lortet. Den er bare lige der. Hvad skal der ske i Star Trek? Altså, hvad fuck? Det mener jeg ikke. Det er bare kigge. Jeg har fået andet end blot lige pt. Jeg har fået andet end virkelig bare blot. Jeg skal lige se en gang, hvorfor jeg lægger sådan en recording. Vi sætter den der til 6.000. Så gør vi sådan her. Vi sætter den her højeste... dips dertil, at den skal hedde 4. Sådan der. Prøv at se, om det virker. Der var det før et rød våben, det der. Jeg så røde våben hele vejen. Jeg synes, den drætter mig lidt nu. Det er bare lige sådan, jeg tænker, altså fordi at det er virkelig irriterende, det der. Fuck, hvor det er irriterende. Kæmpe hat. Giv mig nu noget fucking lort. Ej, okay. Det var ikke fordi, det skulle forstået på, om du bare er det. Ej, det var bare lige et eller andet, jeg sagde. Altså. Fuck, hvor dumt, altså. Please! Skal jeg 20 hele vejen i lortet? Det er mig, der ikke. Wow, jeg synes, den stoppede virkelig hurtigt der. Nå. Jamen, det gik jo af helvede til. Lad os se, hvad det er for noget lort, vi fik. Kun blå items, garanteret. Åh, oh, der. Hvad fuck? Gør den det? Det var da noget med den noget. Ja, okay. Nå. Det var i hvert fald, hvad vi fik. Lort, skrald, hele vejen igennem. Stort set. Kan ikke betale sig på nogen måde, alt det her, fordi det var fucked. Jeg vil næsten lave en stat track contract. Man har to våben endnu, til gengæld. Men det var ret lort. Det fik vi sgu ikke ret meget ud af. Det gjorde vi fandme ikke. Så der giv videoen her, giv den eventuelt en like eller et eller andet. Vi var sgu ikke så heldige i den her, wow, vi blev sgu ikke så heldige i den her unboxing af nogle cases, som vi faktisk har regnet med, vi faktisk er blevet. Men fuck nu det, vi har altid til næste gang, så ja, så husk også selvfølgelig at gå med og ja, skrive eventuelt eller andet. Og blive eventuelt medlem af den gruppe, den på CSGO Danmark hedder den, CSGO Danmark. Så hvis I er interesseret derinde, jamen så bare gå ind og tjek den ud. Det er fordi, jeg har anmeldt den, eller anmeldt den, jeg er ikke admin derindefra. Jeg er, hvad skal man sige, medlem derindefra, fordi det, alting kan meget bedre betale sig derindefra. Og det er også derfor, jeg måske gerne vil have med nogle af mine knive derindefra, fordi så vil jeg gerne have noget, hvad skal man sige, de penge, jeg faktisk får, for at jeg faktisk har de her. Altså på en måde, så har jeg jo faktisk pengene på en måde, men lige nu så ligger det stadigvæk nogen steam. Og derfor så vil jeg jo selvfølgelig bare gerne melde den ud.
til at jeg måske bare kan sige, hey, her, værsgo. Så det her med, at jeg ikke har, hvad skal man sige, pengene endnu, det kan man jo så godt kalde det, det har jeg i gåseøjne, men jeg vil selvfølgelig bare gerne have med på min egen konto og være. Så eventuelt, så husk at dele den her video med, hvis du godt kunne lide den, og skriv hashtag Gaben fucked hernede. Fordi han var simpelthen så led mod os. Fordi det der fucking kartel og det der chatterbox, der bare var i starten, i stedet for at give dem til sidst. Altså, hvad fuck? Altså, at køre den mellem kartel, og lige pludselig bare give en lortevåben. Altså, hvad fuck? I fuck? Altså, hvad skal der ske? Så umiddelbart er det gerne at sige tusind tak, hvis du for den her video. Hvis du godt kunne lide den, så husk selvfølgelig bare like den her video her. Hvis du godt kunne lide den, så husk selvfølgelig bare lige at like det har jeg allerede sagt. Fuck altså. Så husk selvfølgelig at subscribe til kanalen, hvis du har lyst til det. Og vi ses meget snart i næste episode af noget af det her unboxing. Så vi ses, og tusind tak, og hej hej.